Ja. Vi ser en live her fra Odense, hvor Odense Eagles lige har vundet over Aarhus Bulls på 85. Og jeg står med Jeppe. Og Jeppe, hvordan synes du, kampen er gået? Jeg synes, det gik rigtig godt. Men i forsvaret der var vi dårlige, men angrebet var fint nok. Men vi kom tilbage i sidste øjeblik, og så vandt vi. Er du tilfreds med resultatet? Okay. Hvis vi var bedre i forsvaret, så kunne vi jo have vundet meget større, men det gik så galt. Men jeg synes, det var fint nok, så vi vandt jo med 5 måls forskel, så det er godt nok. Var det en hård kamp? Ja, det var en meget hård kamp, men vi vandt jo så også kampen, så det var dejligt nok. Så nu skal vi bare i bad. Må jeg stille nogle flere spørgsmål? Selvfølgelig. Hvad er det gået for at blive så god på det sidste? Jeg har trænet meget hårdt derhjemme, og sammen med mine træner og mine venner. Og så har jeg også en syg kæreste derhjemme, som jeg gerne vil bevise overfor, at jeg kan finde ud af at spille basketball, og har gjort alt for at støtte hende. Og jeg tror, hvis jeg vinder, så bliver hun rask. Ja.